Er det dumt at gå ud og købe en eller anden ny lækker bil som 18-årig, og så måske virkelig skulle afdrage på noget gæld flere år frem? Økonomisk set er det en rigtig dum beslutning. Livskvalitetsmæssigt, måske i virkeligheden en meget god beslutning. Pointen her er altså bare, at der ikke er noget rigtigt eller forkert. I virkeligheden så handler det 100% om, hvad der sådan giver dig værdi. Og hvis du nu ligesom bare er klar over konsekvenserne ved, at du måske har et billån i en del år fremover, og dermed måske så ikke kan købe den lejlighed eller det hus, du sådan gerne vil have, så er det jo et aktivt valg, du har truffet. Og hvis den her bil måske bare er noget, der gør dig rigtig, rigtig glad hver evig eneste dag, jamen så er det for mange mennesker måske i virkeligheden også det værd. Så sørg for at prioritere dine penge og dit liv, som du gerne vil, men bare husk på de her konsekvenser. Når man tager et sådan stort økonomisk valg, så har det typisk også konsekvenser for de andre valg, du ligesom gerne vil træffe i løbet af livet.